Hvis du har din Bibel med, uanset format, så tag den frem nu, fordi vi er godt i gang med en serie ud fra Johannes Evangeliet. Har du ikke det her bogmærke i din Bibel, så tag det lige. Det ligger på din stol, eller du kan få det herude i hallen. Jeg er serien, at vi er godt i gang med 7 måder, Jesus møder vores dybeste behov. Vi har været omkring Jesus som livets brød, Jesus som verdens lys, Jesus som døren, Jesus som den gode hyrde. Og i dag skal vi til det 5. ord af Jesus, når han skal skrive sit eget visitkort og beskrive, hvem han er for os, hvem han er som person, så siger han også, jeg er opstandelsen og livet. Det kan lyde meget uforpligtende med sådan en serie, der er mere end at handle om, hvad vi skal gøre for Jesus, handler om, hvem Jesus er. Det kan virke som en serie, hvor så kan vi læne os tilbage og så foretage os ingenting. Men du skal vide, der er ikke noget mere livsforvandlende, end at forstå, hvem Jesus er. I det øjeblik, du ser, hvem han er, så siger Bibelen, når vi skuer ham, så forvandles vi fra herlighed til herlighed. Det er derfor, evangeliet dybest set består i at fokusere på, hvem Jesus er, mere end hvad vi skal gøre, eller hvad han gør for os. Fordi i det øjeblik, du ser ham, så bliver du et stykke mere som ham. En dag skal du se ham ansigt til ansigt fysisk, og så bliver du forvandlet til ham, ligesom ham, siger 1. Johannes. Og indtil da, så sker det gradvis fra herlighed til herlighed. Er der herlighed her i dag? Ja, herlighed, det betyder også Guds manifesterede nærvær, som i gammeltestamentlige ord på hebraisk også kan betyde tyngde. Da han kommer nær, så mærker vi bare, at det er sådan en vægt, der lægges på os af hans skønne nærvær. Jesus siger, jeg er verdens lys, men han siger også i bjergprædiken, I er verdens lys. Og så taler han til disciplene. Så det, at Jesus er det, betyder ikke, at det ikke er det, vi skal være. Faktisk skal vi være livets brød for en by, der sulter efter det levende brød. Vi skal være byens lys, verdens lys. Vi skal være som den gode hyrde i vores attitude over for hinanden, i vores attitude over for mennesker. Så det er derfor, at det er så vigtigt at forstå, hvem Jesus er, for skal vi afspejle ham og være Kristi legeme, så må vi have hans sindelag over for hinanden. Og jeg har bare lige en enkelt lille revselse her, som en af præsterne i kirken. Er I klar på den? Den er ikke sådan særlig hård, men den er alligevel en, der rammer hjertet. Jeg fik lige en sms her i går fra en, som siger, der er en kvinde, der fik julehjælp, som ringede ind, og hun vil gerne have hjælp torsdag den 2. juni til at flytte for sig. Hun har ikke ressourcerne til at flytte. Og vi melder ud med Lasse i spidsen, som er projektleder inden for vores sociale arbejde, og siger, ja, det vil vi godt. Og så har den ligget på Facebook, og så er der 2 piger, der har svaret, ja, det vil godt hjælpe. De 2 piger kan så gøre rent, men vi mangler altså nogen til at hjælpe med at flytte. Så den 2. juni er der nogen, der vil det. Hjælp en enlig mor med at flytte rent fysisk. Så kom lige at sige det bagefter. Er det her vigtigt? Ja, ekstremt vigtigt. Og det er der, hvor prædiken ikke bare er at lytte, men prædiken er både at høre og også blive ords gøre. Så vi læser nu fra Johannes 11. Der står således i vers 25. Jeg er opstandelsen og livet. Prøv lige at sige sammen med mig. Jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Og enhver, som lever og tror på mig, skal i aldrig evighed dø. Tror du det? Hun svarede, ja herre, jeg tror du er Kristus, Guds søn, ham som kommer til verden. Den her tekst i Johannes 11 handler om, hvem Jesus er. Og når Jesus siger til Martha, jeg er opstandelsen af livet, så siger han det ind i en situation, hvor Martha måske gennemlevede sit livs største krise. Fordi den bror, hun elskede så højt, var død. Og hele den historie er ladet med følelser. Og nogle gange, når vi læser noget på skrift, som vi kender godt, og mange af os har hørt om den historie med Lazarus' død, har hørt om Jesus, der kommer, og hvordan det ender, ved vi også. Og derfor er det ikke altid, vi får fat i følelsesdimensionen af den her historie. Men Jesus siger noget til en kvinde, som virkelig er ramt i livet. Hun er på sit livs laveste, og hun er skuffet, hun er såret, hun er splittet i sine følelser. For på den ene side, så tror hun på Jesus, og på den anden side, så er hun ramt af frustration og skuffelse og betvivler på mange måder hans motiver i forhold til det, som er sket i deres lille familie.
Hvis du læser helt fra kapitlets start, så vil du forstå, at det Jesus han er ude på, det er at vise, at hans kærlighed, Jesu kærlighed, den består i, at han viser os, hvem han er. Det har jeg lyst til at tale et budskab om i dag ud fra det her kapitel. Fordi når Martha får at vide, jeg er opstandelsen af livet, så siger han egentlig til Martha, Martha, lige meget hvad du måtte ramme i livet, så er jeg også i stand til at overvinde det. Jeg ved ikke, om du ved, hvad opstandelse betyder. Det er sådan et gammelt ord. Det betyder noget, der er dødt, bliver vagt til live. Så Jesus, han er i stand til død. Det må da være den værst tænkelige situation i vores liv. Så er ligesom, så slutter det hele, ikke? Så er håbet ude. Men selv der er der håb i Jesus. Selv der er han livet. Selv der er han den, der kan vende død til liv. Så det, han prøver at få ind i Martas sind, ind i familiens Lazarus, Maria og Martas sind, det er, han vil vise hans kærlighed ved at vise dem, hvem han er. Prøv at gå med mig til starten af kapitlet, for der står sådan her fra vers 1, at der var en mand, som lå syg. Han hed Lazarus og var fra Betania, den landsby, hvor Maria og hendes søster Martha boede. Det var Maria, som salvede Herren med vellugtende olie og tørrede hans fødder med sit hår. Og det var hendes bror Lazarus, der var syg. Den her familie var en familie, Jesus havde venskab med. Udover de 12 disciple, han havde udvalgt sig, så havde han den her familie. Lazarus, Martha, Maria, det var bare Jesu venner. Det var nogen, han i særdeleshed elskede at hænge ud med. Men da han var syg, så står der, søstrene sendte nu den besked til Jesus. Herre, den du elsker er syg. Hvis det har været i dag, så har det været en sms. Og en masse ansigter. Desperation. Kom nu, Jesus. Ham du elsker, din gode ven, han er syg. Der er meget desperation fra søstrene. Meget håb, meget tro. Jesus, Jesus, grib ind. Lazarus, din ven, ham du elsker, er syg. Og de sender bud. Og så står der, og det er Johannes, der skriver det, evangelisten Johannes. Da Jesus hørte det, sagde han, denne sygdom er ikke til døden, men tjener til Guds herlighed, for at Guds søn skal herliggøres ved den. Og så kommer det. Jesus elskede Martha og hendes søster og Lazarus. Da han nu hørte, at Lazarus var syg, blev han endnu 2 dage der. Forstå det, hvem der vil. Det giver jo ikke mening, at Johannes understreger, ja, Jesus elskede Martha og hendes søster og Lazarus. Han elskede dem, men da han hørte, at Lazarus var syg, blev han endnu 2 dage der. Hvis jeg hørte, min bedste ven var syg, så er jeg ligeglad med, at han bor i Hillerød. Jeg vil smide, hvad jeg havde i hænderne. Var det en alvorlig sygdom, så vil jeg stikke afsted med det samme. Jeg skulle møde ham. Jeg skulle være sammen med ham. Jeg skulle gøre, hvad jeg kunne i situationen, fordi jeg holder af ham. Hvad er det, Johannes han indikerer her? Jo, han indikerer, at her er der en form for kærlighed, som Jesus viser os, som er en kærlighedserklæring, vi må forstå. Det er som om det her kapitel handler om at betvivle Kristi kærlighed, hvem han virkelig er, og så forstå hans kærlighed og hans magt til at gribe ind i vores liv. Jesus elskede Martha og hendes søster og Lazarus. Da han nu hørte, at Lazarus var syg, så blev han endnu 2 dage der. Det ser ud som om, at Jesus, da han hørte om sygdommen, så blev han på det sted, han var, bevidst. Ud af kærlighed. Så han kom for sent ud af kærlighed. Han kom for sent til den familie, han elskede, ud af kærlighed. Og det gjorde, at da han så endelig kom og tog på sin rejse, så da han ankom, så havde Lazarus allerede været død i 4 dage. Kan Gud, som er kærlighed, nogle gange tillade, at vi ikke får indgrebet i vores liv som svar på bøn, når vi har brug for det allermest? Er vi ikke tilbøjelige til som mennesker og som troende til at sige, Gud, hvis ikke du kommer, når jeg har brug for det, så må det være et udtryk for, at du ikke virkelig elsker mig. Hvis vi har begravet vores kære, eller har gennemlevet svære sygdomsperioder, eller står midt i det, så må det være, fordi Gud ikke virkelig elsker mig. Men jeg har lyst til i dag at bare slå fast, mål ikke Guds kærlighed i, hvor meget komfort du har i dit liv, hvor meget rigdom du har i dit liv, eller hvor meget du er rask, hvor sund du er. Der er noget andet, du må måle Guds kærlighed i. Er det rigtigt?
Men den menneskelige natur er tilbøjelig til at sige, når livet går mig imod, så må det skyldes Gud ikke virkelig elsker mig. Men det er tydeligt, når vi læser, at Gud havde et formål, Jesus havde et formål her, fordi han siger, at den her sygdom er ikke til døden, men tjener til Guds herlighed, for at Guds søn skal herliggøres igennem den. Så han siger, afslutningen på den her sygdom bliver ikke døden. Døden bliver ikke det sidste, der bliver sagt om Lazarus' sygdom. Nej, den har et formål, og det formål er, at I kommer til at forstå mere af, hvem Jesus er, hvem jeg er, hvem Guds søn er. Jeg husker lige så tydeligt, da jeg selv var bare 14 år gammel, og min far samlede hele familien. Min mor var på sygehuset i Aarhus, hvor min lille søster var blevet indlagt lagt i respirator på grund af en meget, meget kraftig hovedpine, og de fandt ud af, at det var en svulst i hjernen. Og vi var desperate som familie, og min far samlede os det i soveværelset som søskende, og så delte han med os sin desperation og sagde, jeg ved ikke, hvad vi skal gøre andet end at bede. Men jeg kan sige jer, kære børn, at jeg har fået det her ord fra Jesus. Og så citerede han det her vers. Og det kan jeg huske lige så tydeligt endnu, fordi det var det ord, vi stod på igennem en lang opslidende sygdomsproces, hvor hun indtil flere gange var døden nær, og hvor hun fik stråler, og hvor hun fik operationer, og hun fik lagt ventiler ind, og indtil i dag er mærket af sygdommen, men lever. Og jeg har lært mig, at vi kan ikke basere vores oplevelse af Guds kærlighed på livs omstændigheder, om livet er i medvind eller livet er i modvind. Nogle af jer vil sige, det er da ikke det vers, jeg vil bruge, hvis jeg skulle forklare Guds kærlighed. Der vil jeg bruge et andet vers. Jeg vil bruge Johannes 3:16, for således elskede Gud verden, at han gav sin søn den eneste, for at den hver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Amen. Det siger der Guds kærlighed, ja. Men hvad er det evige liv? Johannes definerer det. Og han siger, og dette er det evige liv, at de kender dig, den eneste sande Gud, og ham, som du har udsendt, Jesus Kristus. Så hvis vi skal sige, hvordan viser Gud sin kærlighed til os, det gør han ved at give os Jesus, og alt i ham og med ham, og ved at vi får lov at kende ham. Så det evige liv, det starter nu, og Gud viser sin kærlighed til dig og mig, ved at vi får lov til at se nye sider af Jesus. Jamen hvad er så livet efter døden? Det er en lang oplevelse af at kende Kristus mere. Så når der er gået 1000 år, så har du kun set en flig af, hvor rig han er, hvor skøn han er, hvor smuk han er, hvor kærlig han er, hvor god han er. Og så får du lov at se en flig mere, og du kommer aldrig til at kede dig ved at se på Jesus og opleve at vokse i kendskabet til ham. Et andet vers i Johannes evangeliet, som taler om Guds kærlighed. Det her, hvor der står, den der har mine bud og holder dem, han er den, der elsker mig, og den, der elsker mig, skal elske sig min far. Også jeg skal elske ham. Og så kommer Jesus, han viser hvordan. Og giv mig til kende for ham. Og giv mig til kende for ham. Hvordan elsker Jesus os? Ja, der er mange måder, han elsker os på. Men en væsentlig måde, han elsker os på, det er ved, at han giver sig til kende for os, så vi forstår, hvem han er. Ikke bare, hvad han gør i vores liv. Pas på, at din kærlighedsidentitet, forståelse af, hvor god Jesus er, og hvor meget han elsker dig, ikke hviler på omstændigheder i dit liv, men baser den på, at han har fået lov at vise dig, at du har fået gave og evne til at lære Jesus at kende. Hvis du læser kapitlet, så vil du opdage, at der er tre personer, som har hver deres spørgsmålstegn af betvivlelse. Der var Martha, som sagde, jamen herre, havde du været her, var min bror ikke død. Hun var fortvivlet. Hun siger, jamen herre, som vi kendte dig, så var du fuld af kærlighed, og vi ved, at havde du bare været her, så var Lazarus ikke død. I kan høre skuffelsen, I kan høre frustrationen, I kan høre lidelsen i hjertet, fordi at hun oplevede det, hun oplevede, og hendes søster Maria kom ud, hvor Jesus var, så faldt hun ned for hans fødder og sagde, herre, havde du været her, var min bror ikke død. Samme betvivlelse. Hvorfor kom du ikke, Jesus? Hvordan kunne du tillade det her? Hvorfor skulle vi gennemleve de her dage uden dig? Vi troede, du elskede os. Vi troede, du syntes om os. Men herre, alt det her, vi har gennemlevet, og forestil dig en bror, vi ved ikke, hvor gammel Lazarus var. Hvis han havde været på alder med Jesus, været de her omkring 30 år eller i 30'erne, en ung mand, som pludselig bliver ramt af sygdom og på kort tid dør. Det er ikke et kønt syn.
den dødskamp, den sygdomslidelse, det må have været en alvorlig sygdom, som virkelig har taget på søstrene Martha og Maria. Og skarne havde samme erklæring, der sagde jøderne, se hvor han elskede ham. Men nogle af dem sagde, kunne ham, som åbnede den blindes øjne, ikke også have gjort, at Lazarus ikke var død? Så hele historien bygges op omkring den her underliggende tone. Hvem elsker Jesus, og hvordan tolker vi, at Jesus elsker dem? Og jeg har bare lyst til at sige til dig, ven, i dag, pas på med, at du ikke siger, jamen Jesus elsker ikke virkelig mig, for jeg måtte gå igennem den her svære distance i mit liv. Jesus elsker ikke virkelig mig, fordi min far døde af en alvorlig sygdom, min mor gik igennem en smertefuld lidelse, jeg tabte min søster, jeg mistede min bror, jeg har en kronisk sygdom i mit liv. Pas på, du ikke vurderer Jesu kærlighed på det faktum, andet end at han elsker dig, fordi du må kende ham, og Gud viser, hvem han er til dig. Og i den her historie, så er der tre måder, hvor Jesus viser, hvem han er over for den her familie, over for skaren, som vi skal se på. Tre måder, hvor Jesus han går ind i den betvivlelse af hans motiver, ind i den frustration, ind i den sårhed og skuffelse, som ligger i deres trosliv, og så taler han ind både i Martas liv, i Marias liv, i skarens liv, og vi ser det som om, at han for det første taler stærk sandhed, og så involverer han sine følelser, og for det tredje, så gør han et mirakel. Det første, vi læser, det er, at Jesus mødte Martha med en stærk sandhed. Der står i kapitel 11, vers 24. Men selv nu ved jeg, hvad du beder om, vil Gud give dig, siger Martha til Jesus. Jesus siger til hende, din bror skal opstå. Martha sagde til ham, ja, jeg ved godt, han skal opstå ved opstandelsen på den yderste dag. I kan godt høre, her er vi ude i kliché-tro. Vi er ude i teologisk bekendelse. Hun nærmest citerer den apostolske bekendelse og siger, jamen, jeg er også blevet konfirmeret. Jeg ved godt, vi tror på de dødes opstandelser. Det skal ske en gang langt væk. Jesus, rolig nu. Jeg kan også godt teologien, jeg kan også godt læren. Men så er det, Jesus trækker det, som Martha gør til en fjern fremtid. Det trækker han ind i nutiden, og så siger han her i vers 25, Jesus sagde til hende, jeg er opstandelsen og livet. Den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Det er som om, han siger til Martha, Martha, det du har distanceret i dit trosliv til en fjern, fjern fremtid, det er virkelighed i mig nu. Opstandelsen er ikke bare en begivenhed. Opstandelsen er blevet en person i mig. Jeg er Jesus, som er opstandelsen, jeg er livet, og slipper du mig til i din død, slipper du mig til i din afmagt, slipper du mig til ind i dit liv, i din skuffelse, så skal du vide, og din tro kan hvile på det fakta, hvem jeg er. Du kan stole på mig, Martha. Det er sandhed. Det er faktum. Og han siger, og enhver, som lever og tror på mig, skal aldrig i evighed dø. Tror du det? Kære forsamling, tror vi det? Tror vi, Jesus er opstandelsen og livet? Det vil sige, du kan ikke definere én situation, hvor Jesus ikke er i stand til at gribe ind. Fordi selv døden har han overvundet. Og han er ikke bare i stand til at skabe en opstandelse. Han er kilden til liv. Det evige liv, som døden ikke kan overvinde. Guds kvalitet af liv, Guds kraftfulde liv er i ham. I hans person. Hun svarede, ja herre, jeg tror, at du er Kristus Guds søn, ham som kommer til verden. Martha, hun tager imod det der budskab, og hun bliver ind i situationen, trøstet af det, opmuntret af det. Jeg har lyst til at sige til dig, Jesus, han har givet dig et solidt faktum at bygge dit liv på. Det hedder evangeliet om ham selv. Det er Guds kraft til frelse. Det er ikke bare følelser, det er fakta. Du kan regne med, at Jesus er den, han siger, han er. Har jeg en forsamling i dag, der tror? Amen, amen. Så er den næste ting, der sker, det er, at Jesus mødte Maria og de sørgende med stærke følelser. Hvor Martha, hun kommer Jesus i møde, så står der, Maria bliver inde i huset. Vi ved ikke, hvorfor, om hun er lammet i sit følelsesliv. De var vidt forskellige personer som søstre. Martha, hun var den her praktiske, der givetvis var housekeeper. Hun ejede måske det hus, de boede i, hvis de boede sammen. Det ved vi ikke så meget om, men Maria, hun blev inde i huset. Hun gik ikke ud til Jesus. Enten var det, fordi hun holdt på formerne, fordi på det her tidspunkt var det sådan, når en var død i ens familie, så blev man indendørs i 30 dage og sørgede. Måske det var årsagen.
Måske det var fordi hun simpelthen ikke kunne rumme og se Jesus igen og blive konfronteret med ham. Men der står om, hvordan Jesus møder Maria, og vi ser, at Jesus ikke bare møder hende stoisk, følelseskoldt. Men læs med mig, hvad der står her fra vers 32. Da nu Maria kom ud, hvor Jesus var, og så ham, faldt hun ned for hans fødder og sagde, Herre. Og da der står i vers 33, da Jesus så hende græde, så er der ingen tvivl om, at hun har svaret grædende, Herre. Havde du været her, så var min bror ikke død. Han var ikke død. Jeg skulle ikke have gennemlevet det her, Jesus. Hvor har du været? Og hun står grædende over for Jesus og hælder sit hjerte ud og siger, Jesus, hvad bilder du dig ind? Hvorfor kom du ikke? Vi troede på dig, vi regnede med dig, vi bad til dig, vi sendte bud efter dig. Jesus, vi troede og regnede. Og hvad sker der, Jesus? Hvad sker der? Da Jesus så hende græde og så de jøder græde, som var fulgt med hende, blev han stærkt opbragt og kom i oprør. Det her ord oprør bruges et andet sted i Johannes evangeliet, hvor Bethesda dam, en underlig dam, som når den kom i oprør, så kom Guds kraft og syge blev helbredt. Så inde i Jesus, inde i hans sjælsliv, vi skal huske, Jesus var sand Gud og sand menneske på samme tid, inde i hans sjælsliv af de her rigtige følelser, så var der sådan et oprør. Det var som vand, der bruste, og det var som et stormfuldt hav, fordi han så hendes lidelse, han så hendes smerte, han mærkede hendes hjerte, han følte med hende. Og jeg har bare lyst til at sige til dig i dag, at jeg ved ikke, hvilken tilstand du er kommet ind i dag, og du tænker, jeg har bare en kold teologi, jeg har bare en kold lærer, og jeg er her med al min smerte, som jeg har lukket inderst inde bag en sten. Men du skal vide, at Jesus hører ikke bare på dig, han ser ikke bare på dig, han føler det, du føler. Han mærker det, du mærker. Og hvis du læser videre her, så står der, ikke bare han kom i oprør, men der står i vers 36, Jesus brast i gråd. I den gamle oversættelse står der bare, Jesus græd, det korteste vers i hele Bibelen. Så hvis du får et huskevers for i skolen eller et eller andet sted, så tag den. Jesus græd, det til at huske. Jesus brast i gråd. Jesus græd. Jeg ved ikke, om du nogensinde har set det billede for dig i dit indre ansigt, at Jesus, Guds søn, himlens og jordens skaber, han græder over dit liv, over din situation, over din tilstand. Han græder med dig. Han græder på grund af den smerte, du gennemlever. Han græder på grund af den lidelse, du gennemlever. Han er ikke bare distanceret. Hebræerbrevet siger, vi har ikke en ypperste præst, som ikke kan have medlidenhed med vores skrøbeligheder, men en, der har været prøvet i alle ting. Det vil sige, han har været, hvor du er. Han har følt, hvad du føler. Det er ikke en skrank, du henvender dig til, når du kommer til Jesus. Du kommer til en like you. What if God was one of us? He became one of us. Han føler det, du føler. Han mærker det, du mærker. Jesus, ham kan du regne med. Han ved om din tilstand. Han kender til det. Og du skal vide, når du kommer til Jesus, så kommer du ikke bare til en skrank. Du kommer til en person, som har følt det. Og måske du har tænkt, hvor har Gud været i mit liv? Hvor er Guds kærlighed i mit liv? Du skal vide, han har fulgt hele din livshistorie, hele din livsfilm. Han har været i kulissen. Han har grædt, når du har grædt. Måske du har været udsat for overgreb. Måske nogen, mens du var lille, har øvet vold på dig, har gjort ting, og du tænker, hvor var Gud, hvordan kunne han tillade det? Du skal vide, Jesus græder med dig. Du skal vide, Jesus græder i den her situation, både over hendes tilstand, men han græder også over døden, over sygdommen, for Gud vil ikke nogen død. Gud har ikke besluttet sygdom, Gud er ikke kilden til det, men midt i en verden af synd og forkrænkelighed kom det ind med menneskets frivalg, men du skal vide, han føler ind i din uretfærdighed, han føler med dig, han føler over dig, han ser din sorg, han mærker din sorg. Så når du kommer til Jesus, så møder han dig ikke bare med fakta, han møder dig også med følelser. Han møder dig ikke bare med et budskab, men han møder dig med en indlevelse, med et hjerte. Og du skal vide, når du kommer til Jesus i dag, så kommer du ikke til en sten, så kommer du til en person. Du kommer til en, du kan hælde dit hjerte ud over. Og du skal vide, det at tro, det er ikke noget, du kan isolere fra dit følelsesliv. Det er ikke noget, du kan isolere fra din psyke. Du skal vide, det involverer hele dig. Fordi du er menneske, ånd og krop og sjæl.
Og sjælen består både af intellekt og vilje og følelser. Og du skal vide, følelser er ikke forkerte. For hvis følelser var forkerte, så syndede Jesus, men han syndede ikke. Jesus græd. Jesus græd. Jesus græd. Han blev opbragt. Han blev vred. Han blev irriteret. Det var en advarende vrede, der var i Jesus. Han står og føler situationen, han mærker situationen, og du skal vide, ind i dit liv, Guds kærlighed viser sig i, at han føler med dig. Tredje og sidste, det var, at Jesus mødte dem alle med en demonstration af, hvem han var. Ind i situationen, så griber Jesus ind, og der står, at han siger, tag stenen væk. Hvilket budskab? Tag stenen væk. Martha, den døde søster, sagde, jamen herre, han stinker allerede. Han ligger her i graven på fjerde dagen. Igen praktikeren. Jesus siger, tag stenen væk. Og hvad tænker Martha? Luk den. Vi kan jo ikke forsvare over for naboerne, den stank. Jesus, helt ærligt, det er ikke i orden. Det er et dårligt forslag. Kom nu, Jesus. Det kan vi ikke. Vi kan ikke tage stenen væk. Jesus sagde til hende, har jeg ikke sagt dig, hvis du tror, skal du se Guds herlighed? Hvornår havde han sagt det til hende? Jo, han havde jo sagt, jeg er opstandelsen og livet. Den, som tror på mig, skal leve, om han end dør. Han havde sagt det til hende. Jeg har ikke sagt dig, hvis du tror på mig, ikke bare på mine gerninger, men på mig, Martha, så skal du se min herlighed. Og derved viser Jesus også, at tro er ikke bare at forholde sig til noget på distancen. Tro er ikke passiv agreement. Tro, det er en aktiv handling. Hun måtte give besked om, at stenen skulle rulles væk. Det var en handling af tro. Det var en ydmyghedshandling. Og når Jesus kommer og taler ind i dit liv i dag, om hans kærlighed og hans kraft og hans evne til at forvandle dig, hele dig og helbrede dig, så skal du vide, den tro, du må møde hans budskab med, det kan ikke bare være en distanceret tro, det kan ikke bare være en passiv tro. Nej, han siger, okay, hvis jeg skal ind i dit liv, så rul stenen væk. For jeg vil ind derind, hvor der er mørkt. Jeg vil ind derind, hvor der er rådenskab. Jeg vil ind derind, hvor det lugter. Det, du ikke viser andre, rul stenen væk til det. Og lad mig komme ind og hele sårene. Lad mig komme ind og hele skuffelsen i troen. Lad mig komme ind og helbrede det i dig, som er slået i stykker. Tillader du Jesus det i dag? Er du villig til at rulle stenen væk? Fordi han er opstandelsen og livet. Han er den, der kan vende op og ned på dit liv. Han er din løsning. Så tog de stenen væk. Jesus så op mod himlen og sagde, Jesus, han skal til at bede. Og der står ikke, så foldede de hænderne og lukkede øjnene. Nej, det står ingen sted i Bibelen. Jeg tror, det er en eller anden børnekirkepræst engang, der vil have børnene til at være stille og lade være med at pille ved hinanden. Der står, han løftede sine øjne til himlen. Og så begyndte han at bede. Det er okay at bede med at åbne øjnene. Det er okay at bede til din far i himlen. Og han sagde, far, jeg takker dig, fordi du har hørt mig. Selv vidste jeg, at du altid hørte mig, men det var for folkenes skyld, som står her, at jeg sagde det, for at de skal tro, at du har udsendt mig. Hvilket forhold, hvilken bøn, var? Ja, nu skal jeg bede for en død. Ja, jeg ved godt, du allerede har hørt mig. Det er for længe siden, så. Så nu, det her, det er et show-off. Ja, min bøn nu her, det må du lige leve med. Det er mest af alt for, at de skal tro, at det er dig, der gør det igennem mig, og ikke noget, jeg performer uden om dig. Vi er et, far. Du og jeg er et. Da han havde sagt det, så råbte han med høj røst. Jeg ved ikke, hvorfor han råbte. Det står, han råbte. Lazarus, kom herud! Kom herud, Lazarus! Indtil nu, så havde han prædiket evangeliet til dem. Der var til sydenlande ikke rigtig nogen, der havde hørt det. Alle de levende, de var døve. Men der var en, der hørte det, og han var død. Og ved du, hvad det siger mig? At forudsætningen for at leve det kristne liv, det er, at du er død. Dem, der hører evangeliet, er døde i sig selv. Fordi dem, der tror, de kan leve op til, dem, der tror, de kan forstå evangeliet og leve op til Guds standard, ved du hvad, de får ikke fat i det. Der er én ting at gøre, det er derfor hele kristenlivet og discipleskabet starter med en dåb, hvor vi illustrerer, at vi er døde med Kristus og opstår for at leve med ham, så det er ikke længere os, der lever, men det er Kristus, der lever i ham. Og her har vi illustrationen på hele det kristne liv. Det starter med, at jeg erklærer mig død. Jeg kan ikke. Jeg falder sammen. Men herre, jeg hører din stemme. Lazarus,
Jesus! Lazarus! Jesus! Og han begynder at røre på sig ind i graven. Og der står, at den døde kom ud med strimler af linned, viklet om fødder og hænder, og med et klæde viklet rundt om hans ansigt. Så et eller andet sted, han har været pakket ind. Og hvis du er pakket ind på hænder og fødder, så kan du ikke gå. Så han er kommet hoppende ud. Du kaldte! Hvad har de tænkt? Martha, hun havde troet, det var simpelthen et lige forrådnelse. Og her er der en sprællevende mand i sin bedste alder, der er totalt bare blevet forvandlet. Ikke af opstandelsen som begivenhed, men af opstandelsen som en person. Så siger Jesus til dem, okay, løs ham og lad ham gå. Løs ham og lad ham gå. Og de piller alle de her ligklæder af ham. Og jeg har bare lyst til at sige, der kommer forskellen. Vi er ikke her i dag for at fejre Lazarus' opstandelse, ved du hvorfor? Fordi Lazarus han døde igen senere, vi ved ikke hvad. Men det her, det var et mirakel, Jesus viste for at vise, hvem han var. Han kom ikke for sent. De troede, han kom for sent. De havde reduceret ham til helbrederen, men Jesus siger, jeg er ikke bare helbrederen, jeg er opstandelsen og livet. Og selv døden har jeg magt over. Jeg har magten over døden, og når du møder døden, så er det ikke en afslutning af kendskabet til mig, så er det en fortsættelse. For den, der tror på mig, skal leve, om han end dør. Det vil sige, din relation, dit kendskab til Jesus, bliver ikke afviklet i det øjeblik, du dør. Nej, det fortsætter. Derfor siger Paulus, for mig er livet Kristus og døden en vinding. Det er mere, Jesus. Det er mere, Jesus. Hvor vi minder hinanden om de ord, at der er et evigt liv, og det liv, det starter her på jorden, i mødet med Jesus, i fællesskab med ham, i kendskabet til ham, og derfor kan ingen død tage pippet fra dig. Fordi døden betyder bare, at du kommer tættere på ham, du får mere af ham, større kendskab til ham. Og her bliver Lazarus afsløret som en, der var død, men på Jesu ord, så må selv de døde stå op og adlyde. Og du skal vide, når vi taler om Jesus her i kirken, så taler vi om ham, for hvem intet er umuligt. Han kan opvække døde, han kan gøre syge raske. Men vi er ikke her for at fejre Lazarus' opstandelse. Vi er her for at fejre Jesu opstandelse, er det rigtigt? Jesu grav er tom. Læg mærke til, at der var ikke nogen, der skulle rulle stenen væk fra Jesu grav. Den var allerede rullet væk. Det var færdigt arbejde. Frelsesværket var færdigt. Der var ikke nogen, der skulle løse Jesus fra hans ligklæder, ligesom Lazarus. Hvorfor? Der står ligklæderne, de var lagt sammen, lå i den ene ende. Det hele blev gjort. Der skulle ikke være nogen, der hjalp Gud med hans forsoningsværk, da han frelste os og gjorde os helt med ham, ved at døden gjorde op, korsdøden gjorde op med din fortid, og opstandelsen gav dig en ny fremtid. Jeg har lyst til at proklamere det i dag ind i dit sind. Jesus elsker dig ved at vise dig, hvem han er. Du kan stole på ham, du kan regne med ham, og du kan vide, at det han siger om sig selv, det er han, det står fast, det er troværdigt. Lad os bede sammen. Jesus, tak. Tak, at du kommer til os, som du kom til familien i Betania. En familie, der var ramt af sorg, smerte, frustration, skuffelse, lidelse, desperation. Og her, vi ved ikke historien om hinanden i dag, kender vi ikke. Men vi kender til det i livet og være i faser, hvor vi er magtesløse, fordi vi ikke ved, hvad vi skal gøre. Hvor lærerne giver op, eller hvor omgivelserne bare ikke ændrer sig. Vi er ikke magt over vores liv længere. Og her, der har vi nogle gange tilbøjeligheder og begynder at betvivle din kærlighed. Begynder at betvivle, at du er nådefuld og god. Vi begynder at føle, mon Jesus har glemt mig. Mon Jesus nu elsker mig. Og vi begynder at rode i os selv efter skyld og skam og årsager. Her vil du ikke bare forkynde ind i vores hjerter og ind i vores sjæl i dag, at du elsker os, og det vidste du, da du gik i døden for os. Og her, du elsker os uafhængige omstændigheder. Her, hjælp os til ikke at gøre din kærlighed op i vores ejendom, vores komfort eller vores sundhed eller noget i vores liv. Men her, gør din kærlighed op i den kærlighed, der tvang dig til at blive hængende på det kors. Her, det var ikke sømmene, der holdt dig på det kors, men det var din kærlighed, Kristus. Og her, den kærlighed kan intet skille os fra. Hverken nød eller angst eller uro eller død eller noget i den her verden kan skille os fra Kristi kærlighed i Kristus Jesus. Åh, lad det gå op for os her. Lad det gå op for os. Og mens vi er bøn til Jesus, så har jeg lyst til at spørge dig nogen i dag, som bare har brug for at rulle stenen væk. Har brug for at rulle stenen til side og åbne dit hjerte op og bare kende, ja, der har været tvivl. Ja, der har været skuffelse. Ja, der har været smerte. Ja, jeg har holdt noget væk. Men i dag mærker jeg en stik i hjertet. Jeg mærker et kald til at lukke Jesus ind. Til at lukke hans helende kærlighed ind. Ind i de områder af mig, som,
som blev ramt. En af de områder af mig, som gør, at jeg har holdt mig på afstand af hans kærlighed. Hvis du har det på den måde, så lad os skabe det rum nu, at vi giver hinanden anonymitet. Og så kan du der, hvor du sidder, bare løfte din hånd op og sige, Jesus, kom ind, jeg ruller stenen til side. Kom ind i mit indre. Hele mit følelsesliv, hele mit trosliv, hele mig indvendigt. Har du på den måde, så løft din hånd op og tag den ned igen. Ja. Er der flere? Ja. Er der flere? Jesus, han er her. Jesus, rør ved den. Ja. Kom, Guds Hellige Ånd. Kom, Guds Hellige Ånd. Lad evangeliets kraft forvandle fakta. Her, lad følelserne komme i orden, i tråd med fakta. Her, mød os i kærlighedsforståelsen af dit indlevelse. Og her, så beder vi om mirakler i dag. At du vender mørke til lys. Afmagt her til hengivelse og tro på dig. Du kommer og skaber liv, hvor der er død her. Jesus, kom. Jesus, kom. Jesus, kom. Lad os bede den her bøn sammen. Hvis det er første gang, du beder den, skal du vide, det er en frelsende bøn. Det er en bøn til retfærdiggørelse og modtagelse af det evige liv. Fordi vi beder og bekender Jesus som herre i vores liv. Og har du det ønske i dag, så bed med på den her bøn. Har du truffet den beslutning før, så bare bed med alligevel. Kære Jesus, kom ind i mit hjerte. Jeg ruller stenen til side. Jeg ved, der er ting i mit liv, der lugter. Men jeg ved også, at Jesu Kristi blod renser for al synd. Så tilgiv mig. Rens mig. Hjælp mig til at leve for dig. Til at leve med dig. Jeg erklærer, at du er herre i mit liv. Jeg giver dig mit liv. Så giv mig dit liv. Det evige liv. I Jesu navn. Jeg ved ikke, om I mærker bare den her livlighed, den her glæde, den her duft af Jesus i rummet. Når vi nævner ham, så er det Helligåndens opgave at herliggøre ham og vise ham for vores øjne. Vi kan ikke, nogen forkynder, kan ikke med ord kvalificere sig til at snakke om ham. Det er alene mirakuløst, når nogen ser ham. Men han har besluttet ved prædikens storskab at give sig til kende. Og har du set ham i dag, så skal du vide, at det er Guds frelsesplan. At vise dig, hvem han er, igennem enkel forkyndelse ud fra hans ord. Og du skal vide, har du fået fat i ham i dag, så har du fået fat i livets kilde. Du har fået fat i eksistensens kilde. Skaberen. Det evige. Det er så kraftfuldt, det du har fat i. Det er så kraftfuldt. Det rækker langt efter døden. Har du distanceret Jesus i dit liv til en trosbekendelse om evigheden? Så skal du vide, at han kommer i dag og siger, det du længes efter en gang, det kan jeg gøre nu. Jesus bringer sit rige ind i dit liv. Jesus kan helbrede. Jesus kan sætte fri. Jesus kan ændre på dit sind. Jesus kan ændre på dine følelser. Har du brug for et mirakel i dag, så skal du vide, at han er her, og han siger, jeg er. Jeg er opstandelsen af livet. Jeg kan ændre dit liv. Jeg kan give dig nattesøvnen tilbage. Jeg kan give dig ro for stress tilbage. Jeg kan give dig hvile i hele din psyke. Alt det, du ikke kan styre din underbevidsthed. Jeg er i stand til at hele dig og helbrede dig. Men det er ikke noget med en begivenhed at gøre. Det er noget med en person at gøre. Jeg giver dig mig selv, siger Jesus. Jeg giver dig mig selv. Jeg er troens banebryder og fuldender.